Ja, det er Maja og Mathilde, der har lavet den her opgave. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal designe vores gen. Og det gør vi ved først at lave en promotor. Dernæst tage ribosom binding site, som er det, der gør, at DNA'et, eller RNA'et, kan binde sig til ribosomet, når vi kommer så langt. Så et startkodon, genet for vores vaskeenzym, lipase, stopkodon, startkodon og vores antibiotikaresistens, som vi har valgt at indsætte, sådan at vi på et senere tidspunkt kan udelukke alle de celler, som vi ikke har fået gensplejset. Og til sidst en terminator. Så skal vi have blandet gærcellerne nogle gærceller med vores gen. Og vi har valgt at blande genet med gærceller, fordi at gær, de lever nemt, de er nemme at dyrke. Ja, det der herefter skal ske, det er, at vi tager vores blanding, kommer det i elektroporatoren. Her kommer vi ind i cellekernen til DNA'et. Ja, så kommer RNA-polymerasen og åbner DNA'et, og så kan transkriptionen begynde. Her kommer RNA ud, messenger-RNA, som er blevet kopieret, så det nu er en eksakt kopi af DNA'et. Dog er thymin blevet erstattet med uracil i RNA'et. Herefter kommer RNA'et ud af cellekernen og binder sig til ribosomet. Og herefter kommer tRNA med de aminosyrer, som tripletterne på mRNA'et koder for. Og så bliver vores protein dannet. Ja, så skal vi have fat i en petriskål med antibiotikum B. Og i den her petriskål, der skal vi også have vores gensplejsede celler ned i. Og grunden til, at vi skifter pipettens spids hver gang, det er, at vi gerne vil have nogle rene resultater. Så skal petriskålen her, den skal så inkuberes ved 35 grader. Og vi kører ved 35 grader, fordi at det er der, at gær har sit optimum. Det vil sige, at de formerer sig bedst. Ja. Yeah. Herefter tager vi noget antibiotikum B og et vækstmedie i et reagensglas. Og herefter så tilsætter vi så vores inkuberede celler. Og herefter så skal vores reagensglas inkuberes igen ved 35 grader. Ja, så skal vi have nogle gærceller,
og antibiotikum B igen, som vi blander i reagensglas. Og der tilsætter vi så vores inkuberede gærceller. Og ved hjælp af en kanyle, så overfører vi det her til fermentoren. Som vi udfører ved 35 grader, igen fordi at gærceller har optimum her, og det samme med pH-værdien, der har gærceller deres optimum på 5. Ja, og så oprenser vi vores lipase. Som også var det, vi gerne ville have ud af. Ja. Så skal vi bruge 5 reagensglas nu, til når vi skal ind i vaskerummet for at tjekke, at det fungerer. For at teste, hvor meget vi skal bruge til at gøre tøjet rent. Og så tager vi de 5 reagensglas og tager dem med ind i vaskerummet. Og først så prøver vi med I kan prøve med 3 mg per liter. Så skal vi lige svare på et spørgsmål. Og man skal selvfølgelig bruge så meget enzym, så tøjet bliver rent. Men så heller ikke mere end det. Herefter kan vi så se, at vi har brugt for lidt enzym, så vi prøver igen. Hvor vi højner koncentrationen lidt til 10 mg per liter. Der kan vi se, at vores skjorte heller ikke er ren. Så kan vi prøve 30. Nu er den næsten ren, men ikke helt. Så prøver vi med 100. Og der kan vi se, at vi har opnået det ønskede resultat, og skjorten er blevet helt ren. Ja, og grunden til, at man gerne vil bruge de her enzymer i vaskemiddel, det er, at man gerne vil slippe for kemikalierne, og det kan man gøre ved, at man spalter de her, i det her tilfælde fedtmolekylerne i pletterne i tøjet, så man ikke behøver at opløse dem på en måde med giftige kemikalier. Det gør også, at vi kan bruge noget køligere vand, at vandet ikke behøver at være nær så varmt, når vi vasker tøj. Ja, så skal vi ikke bruge så meget strøm, og det er jo også godt.